Med en ægløsningstest fra Aplopharma finder du ud af, hvornår du har ægløsning, og dermed øger du også dine chancer for at blive gravid. Læs brugsanvisningen. Hold testen ind i urinstrålen eller ned i en urinprøve i 10-15 sekunder. Læg testen på en lige overflade med testvinduet pegende opad og vent i 3 minutter. Herefter kan du aflæse et klart og tydeligt svar på, om du har ægløsning. Hvis teststregen er lige så kraftig eller mere kraftig end kontrolstregen, så er ægløsningstesten positiv. Det betyder, at du får ægløsning inden for de kommende 24-36 timer, og du bør have sex de kommende dage for at øge graviditetschancerne. Hvis teststregen ikke kommer frem, eller hvis den er mindre tydelig end kontrolstregen, så er testen negativ. Test igen senere eller test i morgen. Aplopharmas ægløsningstest er mere end 99% sikker,